Det er vores gamle bedstefar. Han ligger og sover, og ja, jeg ved ikke, hvad det handler om, men jeg tror, vi skal stikke ind på bedstefar. Det må være Hans Saul, fordi prøv at se, han har tabt sit gebis herovre. Åh, hvor klamt, bedstefar. Pas på, bedstefar har glemt at smide sine sokker til vask. Det er garanteret møggiftigt. Han er meget sure tæer. Wow, ho, så venter vi. Åh, oh, der. Åh, oh, jeg slår en kæmpe bøvs.